Beredskabsdyst. Her hvor man kæmper om æren og håneretten. Det vil være sådan så Københavns brandvæsen, han har sagt Bornholms brandvæsen selvfølgelig, og Beredskabsstyrelsen og politi. Det er bare sygt, det her. Shit. Man tænker bare... Her kommer de to F-16-4 de er i cirka 125 meters højde. De er lige 600. Den er du gået forbi hvor mor henne? Det er en gammel mand. Jeg må stemme på Nej. Hvem vil lege med mig herovre? Med vandstrål. Ja, du vil også spille vand? Rød med vand. Ja. Du prøver at se hende her. Du prøver at se hende herovre. Så må du godt også spille vand. Så vil du slukke den lige derovre. Kan du se det? Jeg vil også prøve det der. Hvad? Okay, så skal du stå lidt Sådan så er det igen. Læg med. Slag efter den slår. Ret til højre.
Nå, nu var det ikke ret enkelt, der var her for at skudde vores lønshelikopter. Gerne Knoppe. Jeg skal sige, at den menneskemæssige årsag, så bliver vores lønshelikopter. Det var meningen, vi havde lavet en redningsstation ude i landet her. Men ham, der skulle være syg, han var rigtig syg. I lav flyvning henover her. Nu håber jeg fandme ikke, at det er Ja, hvad siger I så, mine damer og herrer? En lønshelikopter. Jeg kan sige, at det, der sidder ovenpå, det er der nogen, der kalder for et rotorblad. Det er en ventilator. Hvis den går i stå, så bliver der fandme varmt derinde. Skal jeg hilse at sige. Rotorbladene her er indstillelige. Nu laver vores pilot et drejehud herover, og det er en helikopter, som bruges til redning. Farmadålet, transporter, det hele stille, altså humor. Nu ligger han til over her, man kan dreje rotorbladene her stort set individuelt. Nu hænger han så oppe i en position, hvor man kunne lave. Prøv lige mærke til trykket ned over vandet nu. Så er helikopteren rundt. Hvis I vinker til ham, nu kan I se, der er jo 2-3 besætningsmedlemmer ovenpå. Så holder helikopteren. I kan mærke, at nu kører han næsen. Rotorbladene får fart på, så kan han dreje den ned over, og der er altså voldsomt fart på. Den kan skyde. Den kan fange. Det er en af de få helikopter i verden, der kan fange. Vi prøver at se, hvordan den danser. Dette er simpelthen helikopterens far på en Lombarda. Nu kan jeg sætte en syder til det. Og så skal jeg samtidig fortælle, at hvis det larmer lidt, at den helikopter, egentlig den her med den samme type, har verdensrekorden i hastighed helikopter. Sat i 1986 er en engelsk pilot, der hedder Joe Ellington. Der slår han over 25 meter med 400,9 km/t. Prøv at se her, hvordan der kører siden. Der er en utrolig operativ, kan bruges, selvom vi stormer. De værste storme, de værste vejr, de vandene overhæng Nordland. Men det stiller helt her, det er jo altså et stade. Jeg tror nok, han flyver forbi her nu, og så flyver han videre. Tag og vink til besætningen, der er 2-3 mand ombord. Alle afhængige af opgaven. Løft hænderne, de kan godt se her. Vink til besætningen. Og så skal jeg også sætte vores redningsbåd afsted og så videre, så vi se, hvad vi får, når vi ser. Det er sådan, at sygerne her på øen. Nu kan vi da ikke lukke nu. Der er et svin, der sidder på den, så kan du ikke på rigtig lækkert. Dybdegangen på den båd her er 30 cm. Det er mærke til stoppet der. Det er mærke til stoppet pænt fart på, så vender man jetstreamen, og så stopper den selv, når den kommer med 65 km/t. Kan den stoppe inden for sin egen bådlængde. Det er altså, man skal altså ikke stå med kontrappe på det tidspunkt. Ja, det kan man godt, men så er der ikke noget kapper, der ikke er efter. Der var en af vores publikummer, der er ved at blive helt kørt sammen med en landgangsbåd. Så nu lige se over på borden over det her fototeppe, jeg talte om. Nu bliver lagt på den, det kommer simpelthen også godt at høre, at ude af redningsbåden. Der er sådan en fototeppe omkring. De er simpelthen med til at holde på kropstemperaturen. Det føles som ingenting, det er nemlig nærmest at sidde på her, der ikke kan foldes. Det er simpelthen til at forøge temperaturen og holde på kropsvarmen vores patient, der ligger heroppe. Og det er så utroligt vigtigt at holde temperaturen. Nu skal vi lige spille fast på vognen her, og så ligger vi ham ind i ambulancen. Sådan en ambulance som den her, fremtiden, man kan lave rigtig mange ting i sådan en ambulance her, den faktisk. Den sætter elektroder på, man kan stue hjerteløber, der er selvfølgelig også en hjertestarter. Og vi skal på en hjertestarter, så er de her dag over det fremme til, at vi sidder biler med lige luftkaldet. Og han er lufthavn, der er altså på en hjertestarter, og der står vi op, vi skal endelig gå på den, det er slet ikke derude. Det er der også i ambulancen. Og i fremtiden, hvis det allerede er kommet til ambulancen over, så vil vi begynde at have på telemedicin.
Det betyder, at ambulancen automatisk sender til sygehuset på Bornholms sygehus over i Rønne informationer om sådan noget som puls, hjerterytme, iltindhold i blodet og alt muligt andet, så er de bedre forberedt lægerne, når ambulancen kommer ind på patienten. Og det giver simpelthen til et sted, hvor der er mobiltelefoni, det er sindssygt smart. Og fremtiden bliver også med ambulancerne, at når man behandler, så får man faktisk patientens journal. Det betyder også, at redderne her, som nogle af dem måske er paramedicin uddannet, det betyder, at de forskellige stoffer. Men så kan man læse patientens journal og se, kan du tåle adrenalin, eller er der noget, der er fuldt for nogen? Så får man det, man bruger efter. Nu skyder vi ind ambulancen, og sted i går. Fik hjælp fra Bornholms brandvæsen til at få ind, og nu skal vi lige ambulancen afsted. Nu skal I passe på, at I ikke bliver skubbet i vandet, jeg går der bagved. Og vi skal lige have brandfolk, hvis I ikke er til flere ruks. Så ambulancen er helt god vand nu. Jeg tænkte på, at vi har mistet en brandbil fra lufthavnen lidt tidligere i dag. Så jeg stiller det. Og nu er køreturen så herfra, så ind til sygehuset, til hospitalet, ude i Rønne, og omkring 25 minutter. Sådan, afsted med jer. I er sådan, det foregår, hvis der skulle være en sygeperson herude. Det er der, hvis vi er til Vestjylland, vores præsningssystemer er længere på landet. Vi laver her selv lige til at kigge med dem. Der er mange folk, der er brænde, vi kalder dem laver her. Ja, det er så. Barnes væsentlige sygdom, der kører kyglas. Sådan skal det være. Nå, mine damer og herrer, nu skal jeg til lige godt begynde at trække over med havnen nu. Og så skal det publikum lige om og hjælpe, når vi skal i land i dag. De kommer sådan ikke på tilfældige steder, så giv dem en hånd og få fugle op og sådan noget. Men allerede, I må ikke gå i gang med at kæmpe, før jeg siger til. I skal ud på midten. Jeg kan jo høre Brian, din kæreste, hun står bagved og griner og siger. Det var da utroligt, at den plejer så at holde den her. Kom nu ud på midten. Er det ikke lidt underligt at have så meget kæft lige pludselig? Det sagde jeg bare ikke. Det sagde jeg simpelthen ikke, det der. Ja, kom nu. Hvad med dig, Andreas? Kom nu ud, mand. Kom, dem du sgu da ikke mindre dygtig, du er derinde. Sådan, så kan vi lige komme og hilse på hinanden. Ja, det giver hånd. Kom nu. Jeg skal nok styre det. Ja, den knager lidt, den her gamle kæft. Ja, I må ikke så en anden vand, så bliver du ude. Nu hilser I på hinanden. Sådan. Læg mærke til det her. Læg mærke til kostfigurerne. Det er som at se en tynd Kessler mod Brian Nielsen. Det bliver på 1, 2, 3 nu. Når jeg tæller på 1, 2, 3 nu, så må jeg gå i gang. I har puderne, så kaster jeg til hinanden. Den, der sidst rammer vandet, har puderne. Ja, det forstår jo. Det er det. I er klar til kamp? 1, 2, 3, nu. En flot undvige manøvre, vi har her. Ja, men jeg siger det! Jeg skal sige til dig, Tom, fra farvandsvæsenet, jeg håber, det er almindelig luft, der er den dragt. Jeg tror, det er ham den anden, der vinder. Hvis du har dårlig mave, så går du altså op i himlen i stedet for. I har helt spændt på hinanden. I kender reglerne. Den, der ryger sidst i vand, der har vundet. Ja, vi skal lige se, der er... Når jeg tæller 1, 2, 3, nu! Så det er politiet mod farvandsvæsenet her. Det er sådan der, Tom. Ja, hej. Så kan jeg meget, hvis jeg kan til Birkerød. Hvad? Hallo. Ja, dann hätte ich ganz viel Freude gesagt. Hej, Thomas. Nu kører vi.
Det er rigtigt. Og så noget over lidt. Ja, så er der en to. Det var derfor, for jeg skal op på vandtank, vores vandtankvogn. Der er helt koldt, der kommer.